alle sammen. Vi vil lave en for sjov video, som vi nok kan se. Det var sådan, hvor vi laver en humor sjov ting. Vi spiser kiks. Vi skal filme lige dig, hvor du spiser en kiks. En kiks, vi spiser chips. Pizza. Alt for mange tilbage. Se, og vi drikker saftevand. Blå saftevand. Au, au, au. Hvad så han på dig? Au, au. Hvad så han på mig? Saftevand! Hvad så han på mig? Jeg tror ikke, der er særlig meget med. Ups. Help me. Skal vi kysse? Au, au! Nå, det var nok det for i dag. Au! Au!